Kasper Poulsen, først og fremmest velkommen hjem. I har lige været på træningslejr i Spanien. Hvordan har det været at være afsted? Det er dejligt. Det er altid sjovt at være afsted. Og ja, dejligt vejr. Bedre end her. Græsbaner, solskin. Og ja, det er altid godt. Det er selvfølgelig dejligt at komme hjem igen, jo, men lige i dag, der har jeg været ikke lige artet, som vi gerne ville det, men sådan det er en gang imellem. Det var samtidig også første træningslejr under Morten Wihorst. Hvad synes du om den måde, han har grebet tingene an på? Jo, men det er ikke så meget anderledes, end det har været før. Vi har en masse træning, og det er også derfor, vi tager afsted. Så det har været rigtig fint. Der har været rigtig gode træninger med knald på, og taktisk træning, og vi har fået arbejdet en masse ting igennem, så det er rigtig godt. Og I spillede tre kampe dernede, som blev lidt sådan på os blandede bolcher. Hvad er dit indtryk af kampene? Ja, den første kamp, der første halvleg var rigtig, rigtig god. Starten for anden halvleg var rigtig skidt. Og så lukker vi nogle mål ind til sidst, som vi ikke skulle have gjort. Så kan man sige, at der var det lidt op og ned. God og dårlig halvleg. Anden kamp, det var lidt en speciel kamp mod nogle spanioler. Den vinder vi, og jeg synes, jeg kontrollerer vi fint. Og ja, en svær bane, men vi vinder trods alt og gør det udmærket. Og den sidste kamp, den synes jeg, den var rigtig fin også. 0-0 mod et godt hold. Så det, alt i alt, så synes jeg, det har været nogle gode kampe.